allesammen, og hjertelig velkommen til den her video, og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. I dag der er vi simpelthen Kajsa Nightbell med, fordi at hun donerede 100 kroner i en livestream for lang tid siden. Og vi har ikke rigtig lige haft tid til sådan at få filmet sammen, fordi vi er på efterskole, og så har Kajsa haft lidt travlt, og jeg har haft lidt travlt osv. Men nu er vi nået til tiden, hvor vi skal købe hest, og vi er så klar. Så du siger bare, du fører bare vej til, hvilken hest vi skal have. Åh, jeg er så nervøs. Ja. Sidste gang var jeg så nervøs. Jeg er helt nervøs nu. Okay. Vi er klar, venner. Vi er klar. Okay, okay. Okay, det er noget herover, kan vi se. Okay, fuck. Okay, hvad er vi bare hen til? Okay. Åh nej, skal vi hente rapper? Åh nej, åh nej, åh nej. Okay, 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 okay. Okay, så det står med en... Okay, er det den hvide rapper? Nej, jeg kan joke. Ej, hvad? Jeg tror... Ej. Ej, hov. Så det var en joke? Ja, bare roligt. Okay, jeg tænkte også, det var en de nye, du ville give mig, fordi det havde du snakket om, men ja, jeg havde overvejet en grim hest først, men så tænkte jeg, nej. Nah. Nu får vi se, det kan også være, det var en joke, og du køber mig guldfisken. Joke igen. Okay, så er vi klar. Okay, jeg håber, det er den, tror, det er. Okay, hvad for en er det? Please, lad mig, den, jeg håber, det er. Jeg har været den... Ved. Yay! Fuck, den er dyr, mand. Nå. Nå, men så bliver det den hvide her af de nye, hvad hedder de? Andalusia. Andalusia. Ja. 1, 2, 3, køb. Og hvad er navnet til den smukke Andalusia her? Jeg tænker Cloud Charm. Cloud? Og hvad sagde du så? Charm. Cloud Charm. Altså sådan, du ved, charme-agtig. Ja. Okay, super. Okay, jeg håber, det er rigtigt, så er det bare her, jeg vil noget forkert. 1, 2, 3. Køb! Tillykke med din nye hest, din nye fine hest. Blablabla, bla, bla. Den hjemmeside, du kan finde i sin bus. Ja, mulig her lykke. Tak skal du have, Star Stable. Jeg håber også, det kommer til at gå godt. Jeg glæder mig bare til at se, når den skal gå spanske skridt. Det er så sødt. Er det? Yes. Oh. Nå, skal jeg hente den? Ja. Det er spændende. Og der er mesterskab om et kvarter, så det tænker jeg, det kan vi også tage til. Det er, jeg føler, det er blevet en tradition, at vi gør det til, når jeg køber en ny hest. Ej. Ja. Min hest bliver langsom så. Ja, er det min også, tænker jeg, når den er level 1. Jeg når ikke at få en level, tror jeg. Vi har et kvarter, så det er jo godt. Men har du også et sæt, du sådan tænker, at det skal den have på, eller er det sådan helt, det styrer du selv? Det har jeg sådan set ikke tænkt på. Okay. Det må du selv vælge. Har du den hvide her af dem? Ja. Bare ikke på mit, den her bror. Gud, hvor er den sød til spanske skridt, det har jeg altså lige lyst til at se. Er det den hvide, du også har? Ja. Ej, hvor er den sød. Og hvad farve sæt har du til den? Eller er det sådan blandet? Jeg bruger meget forskelligt. Ja, okay. Det er, hvad jeg føler for. Okay, jeg skal så lige se dens... se dens smag, hvad vi kan gøre ved den. Fletningerne, de er så søde. Ej, det mener du ikke. Jo. Hvad er det for noget af fletning? Nej, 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 nej. Og det burde jeg bare købe til den. Altså. Ej, hvor er det her slemt. Er rosenknopper grimt til den? Nej, det er også sødt. Hvad har du til din fletning, kan jeg gøre? Jeg har fletninger. Hvad koster fletningerne? 19. Jeg ved ikke, om jeg bliver træt af den her fletning. Jeg synes, den er lidt mærkelig foran. Jeg tror, jeg tager rosenknopper. Det kører jeg med. Yes. Skal du se den indtil videre? Oj. Ja. Ja, ja. No. Er vi klar til spanske skridt? Ja. Jeg synes, det er fedt, man kan styre den rundt, mens. Altså sådan. Man bare kan gå hen, hvor man vil. Ej, det er så sødt. Den er så sød. Nå, hvor den sød. Og jeg glemmer til, at den skanger er der senere. Det tænker jeg, vi vender med til sidsten, hvor du jeg ser trav og sådan, du ser dig mig ind i det og sådan. Men nu skal vi have fundet nogle sets, og hvad tænker du, der kunne være pænt til den? En eller anden farve, hvor du bare tænker, det er bare pænt til min. Det er et godt spørgsmål, fordi alle farver passer til ud, nærmest. Ja, det er rigtigt. Er jeg så dårlig til sådan at finde sets og sådan noget? Det er virkelig... Også fordi Katrine, hun kommenterer hele tiden på, at det ligner hinanden. Hvilket det bare ikke gør. Kun lidt. Måske nogle af dem. Ja. Yeah. Okay, hvad med, tror du blå kunne være pænt til den?
Okay, skal vi til Skal du prøve? shoppingcenteret og se, om der er noget fedt der? Ja. Okay, så lad os til shoppingcenteret. Så nu er vi kommet herind i shoppingcenteret, og vi nu... Ej, du kan også være sort, måske. Eller er det kedeligt til? Det er måske lidt kedeligt. Ja, ikke? Jeg tænkte, det sorte sæt. Eller det brune sæt, det der brune sæt, der er. Med bandager til. Hvis du ved, hvad jeg snakker om. Ja, nej. Det der spansk inspireret tæppe. Ej, hvor er den sød. Ej, hvor er den sød. Den er virkelig blevet flot. Ja. Hvis du kan finde Ja, den. det kunne faktisk også være sødt. Ja, ikke fordi, altså, der er jo bandager til, og jeg tænker, brun, er det ikke meget fint til den? Man ved ikke, om underlaget er for kort. Jeg synes, det Jo. ser lidt kort ud til den. Eller skal jeg bare tage det brune sæt? Okay, skal jeg gøre det? Ja. Okay, så finder jeg lige den. Okay, så skal jeg få noget sadel til. Jeg tænker bare en sort sadel. Og om det så er den sadel, jeg altid har. Jeg kunne også prøve noget nyt, og så prøve den der sadel med uld. Ej, ja, den er jeg bare heller ikke vild med. Hvad for en er det? Den der hedder Nå, den er Franciscas. Franciscas. Ja, jeg håber heller ikke lige helt. Ej, den er ikke særlig med. Hvad med, skal jeg bare købe den, jeg altid har? Ja. Ja. Eller den der... Jeg ved ikke, hvad den hedder. Night riding ting. Night. Nå, nattesædel. Ja, præcis. Den er bare meget sådan grålig i det, føler jeg. Det er også træls, at der ikke er nogen, der er helt sorte. Jeg tænker bare, at jeg tager den sædel, jeg altid tager. Ja. Så skal jeg bare lige have et sort hovedtøj til. Der tager vi selvfølgelig det billigste, fordi, hvorfor ikke? Jeg skal også, ej, det skal også være lidt pænt. Det her, det er ganske fint. Ja, godt, så skal jeg lige op og have bandagen, og så er jeg klar til at vise den frem til hele verdenen. Skide godt. Og jeg glæder mig sygt meget til at se gangeren. Det bliver mega godt, tror jeg, og håber jeg. Ja. Jeg skal også lige have fundet en trøje, der matcher til. Jeg håber, jeg har en med, ellers er det lidt trist. Så går jeg rundt og ligner en kegle. Ej, det bliver flot sådan en gul en og brun. Ja. Nå, ej, jeg håber, du kan lide sættet, så nu har du jo ikke set det sammen. Selvom det ikke er, fordi det er det mest fancy sæt. Men altså, lad os bare sige, det er det. Ja. Yeah. Godt så. Okay. Jeg har sættet. Skal vi mødes ud foran, så du kan se det? Ja. Oh shit, oh shit, oh shit. It's gonna be good this, I hope. Så yes, lad os hoppe ud og se hesten. Den er fucking cute. Yes, hvad synes du så? Gud, den er godt nok beskidt, den der. Det... Den ligner lidt min skæ... Nå, der forsvandt den. hej. Passer det godt sammen? Ja. Hej, det er mega sødt. Okay, er vi klar? Skal vi tage til Steve og vise gangen der, og så tager vi til Champ? Ja. Okay, så lad os se det Steve. Det bliver godt det her, håber jeg. Jeg glæder mig sygt meget til at se gangarterne. Jeg så lige kort nogen, og jeg synes, at den ser mega cute ud, så det er mega godt. Ja. Okay, jeg tænker, vi starter med den spring. Okay. Og... Ej, hvor er den sød til spring. Nå. Ej, hvor er den sød. Ej, og den skal op også bare. Nå, den er bare mega cute til spring. Nå, godt. Så var der noget med den stejle skøs, jeg synes. Så vil jeg lige prøve at så stejle her. Nå, og den laver sådan en lille hop til sidst. Og så lad os Ja. prøve den der brems der. Den glider sådan. Det ser lidt realistisk ud faktisk, fordi den for en gang skyld glider. Godt, så lad os prøve den sparke. Nej, det gør den bare ikke. Den kigger sådan ned. Det irriterer mig. Hvorfor kunne den ikke bare gå samlet, når det er en dressurhest? Det ligner lidt en western hest, når den bakker. Prøv at se. Sådan, du ved. Ej, den hoved. Okay, så lad os se dens parade. Ja. Ja. Okay, så lad os prøve skridt. Ej, der er den altså bare sød. Dens ører er mega søde. De går bare sådan lidt og titter lidt og sådan. Når den sød. Så lad os prøve at trave. Ej, hvor den sød. Den efter bare benene mega meget. Den minder lidt en arkitekke her. Bare lidt mere kraftig bygget. Nej, hvor er den sød. Ej, den elsker den her. Hvor er den sød. Nå. Okay, så lad os prøve, at den skal op.
Nå, ej, det virker, altså lige den her galop ligner lidt sygt meget en springhest, sådan virkelig meget. Jeg ved ikke hvorfor, sådan en rigtig, hvad hedder det, professionel springhest. Ej, hvor den sød. Gør til at sætte tempoet lidt op. Ej, hvor er den sød. Nej, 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 jeg kan ikke have det. Hvor er den sød. Den går så pænt. Okay, så prøver vi lidt hurtigere at galop. Yes, og der går den så ikke lige så pænt vel, men yes. Har jeg fået alle gangarter nu? Har jeg det? Jeg glemmer altid et eller andet, føler jeg. Nej, det der er spanske. Nå ja, så trykker vi mellemrum, fordi I spørger altid, hvordan jeg gør. Og man skal trykke mellemrum altid, hvis hesten har en speciel ting. Og den er så sød. Og man kan dreje den og bevæge den imens, hvilket er mega fedt. Og den er bare mega cute. Altså, hvor er den sød. Nå, ej, jeg elsker den. Men det var egentlig alt for, hvordan den travede, så nu tænker jeg, at vi vil tage til champs som det næste, så vi ses lige om lidt. Hvorfor blev gruppen oprettet, før tiden stoppede? Jamen okay. Men er vi klar? Jeg tager tilbage. Hvad er level af din hest? 2. 2, sådan. Er den glad? Nej. Vi vinder det her, shit. Ja. Godt, så er vi klar. 5, 4, 3, 2, okay, 2, 1, løb. Vi taber det her ret stort. Hvis folk fejler, og jeg kan min smutveje stadigvæk, så kunne man godt ligge i en top 10, håber jeg. Men det kan også kun, hvis folk virkelig er dårlige. Som i sådan, hesten brækker benene dårlige. Ej, jeg taber det her. Ja, det gør jeg også. Så det er jo... Jeg løber ikke i ting hele tiden. Nå, okay, jeg har ikke fejlet endnu. Selvom faktisk... Jeg synes faktisk, jeg er ret god til en request. 7, 9, 13, lige om lidt, der fejler jeg. Altså sådan, jeg har en 9. plads, så det er meget godt. Tænker jeg. Det er bedre end mig. Hvad har du? 14. Nå, ja, ja. Nu ved vi ikke, hvor mange der er med, så hvis der nu er 18 med, så er det... Ej. Meget godt. Okay, indtil videre, der har jeg en... Ej, så fejler jeg, helt ærligt. Come on, hest, vis, at du kan styre det her shit og vinde en førsteplads til Moa. Ja, nej, så fejler vi igen. Det er... Nej. Oh my god. Hvad synes du selv i går? Ikke så godt. Godt så. Godt, vi er enige. Okay, nu snakker jeg til mig. Hvad sker der, Knud? Nej, jeg overhælder snart Willow. Sådan. What's up? Nå, okay. Nå, okay, jeg troede, hun var langt deroppe. Gud, sjovt. Okay. Nej, okay, nu løber hun fra mig. Hun løber også fra mig nu. Hallo, dude. Ej, nej, jeg kan se dig. Nå, ej. Er det lejt? Oh, shit. Jeg failede også lidt for meget til sidst. Det er ikke så godt. Men ja, hvad kan jeg sige? Det er naturtalent at fail. Jeg er ude okay af det her. Jeg har ikke spillet Star Stable i 2 uger. Det var derfor, jeg er dårlig. Blink, blink. Ja. Yes. Skide godt. Okay, nå, men ja, ja. Det er meget godt. Eller noget. Nå. Ja, yeah, nå, men har du så en 13. plads? Ja. Ja, yeah, super godt. Nej. Nå, men jeg får en 12. plads. Med mindre jeg fejler, du indhenter mig, så græder jeg lidt inden. Okay, jeg tror lidt, jeg får en 12. pladsen. Yay! 12. plads. Jeg er så glad. Nej. Yay. 25 kroner. Skide godt. Men vi har simpelthen fået købt en flot, flot hest i dag, hvilket er mega fedt, for den er så flot, og jeg er mega glad for den. Cloud Charm. Jeg troede lige, der stod Cloud Charm, som i... Ja. Det gør der ikke. Men yes, jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi du gav dig med i den her video. Tusind tak til Kajsa, som tog 100 kroner, og fordi du gav dig med i den her video, og fordi du valgte en sød hest. Og ikke valgt en ond en. Jeg er stadig bange for, hvad Maggie vælger. Jeg tror snart, der kommer en video med Maggie. Jeg ved det ikke endnu, men vi glæder os at finde ud af det. Men i hvert fald husk at like og subscribe. Og Kajsa, har du en kanal, jeg skal have et shoutout eller noget? Nej. Nej, okay. Det behøver jeg ikke. Wow, så... Ej, hvad? Prøv lige at gøre det igen. Er det en ny tegn, der er kommet ind? Hvad var det? Er det nyt, det der? Nej, det er bare noget, du kan, når du har den på engelsk. Hvorfor kan danskerne ikke det? Det ved jeg ikke. Gud. Nå, ja. Tusind tak, fordi I gav så med i den her video. Husk, like og subscribe, og så ses vi i en vej næste video. Hej!